Hvad klokken er? I dag onsdag den 17. juni, det er dag nummer 168 i år. Solen står i syd-sydøst. Klokken er 11.20. Er den lokaltid? Det er 12.30 dansk sommertid. Baron? Ja? Hvad tager du for den her? Hvad skal der for det gamle lort her? Ja, den lort, du står med i hånden der, den er dyr. Jeg har den fra en gammel dame, der flygtede fra den russiske revolution. Det gør jeg sgu også. Du får snart besøg. Ja, det er 12.30 dansk sommertid. Nu skal du se, Brian, jeg fandt sådan en her til med hele verdensrummet. Du får den senere, vil du være. Du kan godt tage mit vasketøj med os derhen. Og så ved du hvad, så når du kommer tilbage, så skal du ikke, hvis jeg ikke er, så bare stille der på trappen, som sidder vand, ikke? Ja, men du skal ikke gå ned på butikken, så bliver din mor tosset. Ja. Det er en 12.30 dansk sommertid. Ja, det er rigtigt med dig, ja. Så hvis der er siden så øst. Fra kriminalpolitiet. Ja. Jeg kan lov til at stille et par spørgsmål i forbindelse med drabet på den unge pige over i anlægget. Ja. Nå, I to, hva? Så er vi jo tre. Det er jo uartigt. Spørg bare, spørg. Ja, værsgo. Nå, ja, damerne først. Pas på hovedet her. Goddag. Jeg hedder Jespersen. Jeg er kriminalassistent. Forstyrrer jeg? Værsgo.